Det blev anvendt i Danmark under kælenavn Mosegris. Blev anvendt i mange versioner, men nok mest kendt for opgaven som personeltransport. Køretøjet, som vi har her, er en signalvogn. En af de seks, der var i Danmark efter krigen. Det er sidst anvendt i blå bemaling i Kastrup Lufthavn, hvor man brugte det som indsat og styr, når vi skulle hjælpe, hvis der afbringer. Men de er udfaset for mange år siden, men det var den sidste anvendelse, helt op i 70'erne. Als nächstes Fahrzeug haben wir den GMC Panzerwagen und aus dem gleichen Lagern empfing Dänemark auch diesen GMC Panzerwagen mit dem dänischen Namen. Aber am meisten war er bekannt für die Aufgaben mit dem gewendet bis Ende der 70er Jahre als Einsatzfahrzeug für Spezialkräfte. Oh, dann diese Dank. Der nächste Ding, Taulo, nächste Ding glæder mig til. Det er sådan en MT Tank Destroyer fra en verdenskrig også. Og så den kørte den lange vej rundt, kan jeg se, hvor Tavlov, den med hjulene, den kørte helt ned og rundt og op igen.